velkommen til den her video. Nu sidder vi her igen. Bare Connor. Ja. Ligesom i den YouTube Shorts video vi lavede. Den hedder Vi viser campingeden. Men den her, den skal faktisk handle om noget lidt andet, ikke også Connor? Fordi at der er mange flere ting med i den her video. Så vi tænker, at vi gerne lige vil starte med at vise de ting, vi ikke har vist jer endnu. Og så gør vi det, at vi så ser vi lidt fodboldkort, Conrads fodboldkort og mine, og så slutter vi bare af, når vi ikke har lyst til mere. Så det kan godt være, at det bliver måske 2 timer. Husk at like og subscribe. Men det var bare det, vi skulle sige. Så nu tager jeg lige kameraet her, og så kommer vi i gang med videoen. Okay, vi går den her vej den her gang. Sådan lidt. Nå jo, Connor, skal vi ikke vise dem trapperne? Den kæmpe trappe. Nej, fordi vi må gå væk på fodboldbanen. Jeg kan huske den video, vi lavede sidste gang, shorts-videoen, der tog 3 minutter, hvor der hed Vi viser campingeden. Den burde være 19 minutter lang, men der skete et eller andet, så den blev til en YouTube shorts-video på 3 minutter. Nu vi vil faktisk meget gerne vise jer udsigten her på den her campingplads. Skal vi lige vente, der kommer en bil. Nå, vi skal over, tror jeg. Ja, vi går bare over. Så har vi tænkt os, at vi vil... Det er måske lidt mærkeligt, det her, men vi vil vise jer noget. Sådan, vi går ikke så meget op i trapper, som jeg sagde før. Vi skulle vise en trappe. Den, hvis vi kan huske, hvor den er, så viser vi jer den. Der er meget stejl hernede af. Ja. Hvis I har været i Italien dernede, så er det like og subscribe. Ja, hvis I har været i Gardasøen, så skal I like og subscribe. Fordi nu kommer en vild udsigt. Den her udsigt, den skulle have været i den sidste video. Det er så sygt at finde på. Nå, nu skal vi videre med den video, eller hvad? Ja, det skal vi. Jeg tænker faktisk, vi går herned. Det gode er, at kameraet har meget procent. Ja. Så det er vildt, de her bjerge. Hvis jeg lige kan filme det. Det er en god udsigt. Skal vi videre? Det er lidt irriterende, at i Italien er der så varmt. Jeg går rundt med en sort t-shirt lige nu. Så det er ikke det mest dejlige. Så der vi gik ned sidst, der skal vi ikke ned. Det var fordi, den video, der skulle have taget 19 minutter, gik vi derned. Så jeg faktisk. Og den video, det havde været så nice, fordi vi så et 4-ben, der skiftede farve nede ved Gardasøen. Og det var sygt ærgerligt, fordi vi fik det ikke på kamera. Men det burde den søster være. Ja. Og nu er videoen så blevet slettet. Har du slettet den? Ja, videoen er blevet slettet. Den er blevet slettet inden for kameraet, så vi kan ikke lægge den op igen. Så nu er den kun lige inde på YouTube, den på 3 minutter. Jeg tror bare, vi skal blive ved med at gå nedad. Vi bliver bare ved med det her. Jeg føler, der er mange danskere her i Italien.
Konrad, vil du gerne tage over lidt på kameraet? Det kommer en bil. Der skal vi lige. Hvis I finder os hvis I finder os på et eller andet tidspunkt i Italien, så må I gerne give os en high five, hvis I har lyst. Ja. Så jeg tror bare, vi går videre, han stopper. Nu begynder udsigten. Det sagde jeg også i den video, der skulle have taget 19 minutter. Men det bliver så ikke til noget, så bliver vi nødt til at lave videoen om. Hvad kommer der? Den kommer til at tage måske en time eller et eller andet, måske trippelt så langt. Ja, hvis vi har nok tid til en time, så bliver den med til at tage en time. Det siger vi bare, det bliver den nødt til. Kommer lige en bil kørende. Ja. Så det gode er, at snart er nede ved restauranten og sådan noget. Nå, skal vi ikke gå i spillehallen, Konrad? Spillehallen. Må ikke alt det her. Konrad siger, at vi ikke må gå i spillehallen. Det er da noget forkert noget, Konrad. Der kommer mange biler her. Hvor du er, jeg tror lige... I sidste video, der viste vi også den der som der er fyldt med hvid. Tror vi skal se den igen. Den der er fyldt med hvid, hvad mener du? Altså den der båd. Nå jo, den båd der. Vi er også nede ved Gardesøen i sidste video. Det blev så ikke til noget hernede ved Gardesøen i sidste video. Vi kommer ikke til at gå derned igen. Så måtte kameraet bare have lavet. Hvor meget fik vi skæld ud sidste gang? Ja, vi får meget skæld ud. Så vi bliver nødt til at gå tilbage. Men så tænker jeg faktisk, at Konrad, skal vi ikke sige farvel til dem derude? Nej. Nå. Det vil Konrad så ikke. Så tager vi vejen opad her. Nej, der kommer en bil. Den fra Italien, de kører så dårligt. Det er endda en dansker. Der er langt op. Jeg vil gerne slutte videoen nu, for hvis det er okay for dig, Konrad, så laver vi bare en ny. Godt, vi kan bare lave en ny senere. Nej! God idé. Nej! Adi! Nej! Han er syg i hovedet på det. Nej. Hvad sagde han der? Han er lidt psykopatisk, ham der. I fængsel. Konrad, jeg tror, vi bliver nødt til at slutte af i den her video. Så vi bliver nødt til at lave en længere den her gang. Jeg kan mærke, at den her video, det bliver ikke den bedste. Konrad, du er ved at blive kørt ned. Nej, vi skal jo gå hele vejen op og filme det. Og så vi slutter den af. Ja. Adios. Nej, vi skal lige se dig, så jeg siger adios. Så jeg tror lige, vi skal bytte side, Konrad. Adios. Adios, amigo.